Ja, tillykke. Nå ja, der. Ja, jeg vil gerne have en bil. Har vi ikke diskuteret den der allerede? Godt. Åh, måske skulle vi lige... Nej. Vi tager hen til den mission nu. Så må jeg vente med de der pengebil der til senere. Flyvende bil, ja, mine køreevner er imponerende, jeg ved det. Ups. Hej så, gutter. Hvordan går det? Det var godt. Hvor hyggeligt. Wow. Ja. Det var yes. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det gik ikke så godt. Lad os sige det bare sådan. Hvad kæft, det bliver med det her. Okay. Altså, det er godt, det ikke handler om at køre bil her, Ivar. Så tror jeg sgu, jeg havde nogle problemer. Godt, så er det her. Mrs. Chu. I was just stopping by to see if there was anything you needed. I know it's no consolation, but I gotta look at one of the gunmen from the wedding. Now I will find him, and I'll make him tell me who's responsible. Sai, ni wan dou ke, ni dai ke li ni dou. Oh. Ni ling ke bi mo. Yeah. Ja, jeg tror, at den her person, han bliver nok ikke så heldig. Ricky, it's Way. Shit, Way. How you holding up? I got a lot of loose ends to clean up. I need an outsider for a couple things. You got Johnny Ratface's number? Johnny Ratface? Man, stay away from that lunatic. You give him a job, you're gonna have to steam clean your conscience when he's done. You know what I mean? Yeah, I know all about him. He's my man. I guess you know what you're doing. Er det ham, vi skal fat i? Fordi jeg har et eller andet sted rimelig under ham her, Johnny Rottefjes. Interessant navn. Kan vi vide, om han ligner en rotte? Åh, det vil være sejt! Vi skal hen og se ham. Godt, så skal vi være her omkring. Skal lidt tilbage. Så! Oh ja. Yeah. Det var det der med min køreevne igen, var det ikke? Yeah. Godt, så skal vi lige sige hej sammen her. Hey, is this Johnny? Yeah. A friend sent me to you. Works with a lot of movie stars, know what I mean? So? So I got a problem. He said you could help me. I'm busy. Wait, please. Look, I trade diamonds down in Central. My partner took off with all our stock. And by the time the cops look into it, he'll be halfway to Central. I'll never get them back. Diamonds, huh? Got you, fucker. Sådan. Så skal vi hen og sige halløjse til herr Johnny Rottefjes. Åh, jeg kan ikke lade være med at sige det.
Og så skal vi give ham til, ja, Winstons mor. Og hun vil afhøre Johnny Rollefjes. Jeg har virkelig ondt af den gut. Fordi hun virker som en person, der ikke ret barmhjertelig efter det der. Hvilket jeg også kan forstå hende. Are you insane? Think of all the money we'll make. This is our future, you and me. Fuck you, asshole. I'm not taking off my clothes for you or anyone else. Sådan. Så kan han fucking lære det. Og så kan jeg lige sige hej til jer med mine klytnæver. Oh yeah, vi danser lige. Hej så gutter, jeg vil gerne lige snakke. Hvordan går det, du? Godt. Hæ? Ah, kom her. Det er det kommet til kund. Det der, det ser ud til at svige. Gør det ikke? Ud med affald. Sådan. Så er det. Hey. Jeg vil lave en kommentar her, og så kan du ikke bare gøre det der. Gælder dig. Hvad sagde du? Ja, skal vi se, om du kan flyve? Nej. Hvem dig? Au! Au! Det tør jeg ikke bare én gang til. Hold op. Jeg gider have jer til at flyve, og så ødelægger I det bare. Nå, så skal vi derhen. Hej så. Sejt, ikke? Au, det gjorde ondt. Du kan ikke... Hey, det gjorde ondt, den der. Du kan ikke bare stå på folk, du ikke kender. Eller folk, du kender. Hovedsagen det er, at du kan ikke slå på folk. Det er kun... Jeg er nok ikke sådan bedst til at se eksempel lige nu, må jeg godt nok sige. en kniv. Har I set min nye kniv? Prøv at se. Hey! Du skal bare gøre det der! Okay, du har også en. Hæ? Nå, hvad har jeg? Okay. Den her kan jeg lide. Lader vi lige. Det her, det går da rimelig godt. I dækning. Det må være ham der, Rottefjes. Rottefjes. Jeg synes stadig, det er et sjovt navn. Åh, han kender mig allerede! Jeg synes ikke, det var så høfligt af ham at sige det sådan direkte. Hey! Kom op! Er du død? Du er ikke død. Yay! God. Hvor er der så en med? Der er en der. En fin motorcykel og det hele. Bare rolig. Jeg skal nok komme med. Han glemte mig lige sådan. Lige pludselig. Altså, han må virkelig have travlt. Vi skal nok sørge for, at han lige husker mig. Sådan er! Johnny, du har lige klemt mig! Rollefjes. Det kan jeg ikke lade være. Han må virkelig bare have glemt mig. Altså.
Han skal jo hen og besøge ham der, så mor jo, altså. Hun vil så gerne hilse på ham jo. Det har jeg hørt i hvert fald. Sådan. Åh, flyvende bil. Johnny, du har glemt mig. Johnny. Kom her. Det var godt. Ah, jeg er glad for, at du husker mig nu. Hvordan går det? Det er godt. Who are you? What do you want? Din bedste ven. Friend of mine wants to serve you some noodles. What? You crazy? Look, man, I got powerful friends. Yeah? Who would that be? They gonna kill you. Tell me their names, so we can go see them right now. Look, what are the odds? Jeg vil faktisk sige, at han burde gøre det nu. Yeah. Fuck you, I'm not gonna tell you nothing. You don't have to. Someone else will ask the questions. Yep. Well, fuck him too! Det er så heller ikke en ham. Du kan mindst vise respekt, kammerat. For hun vil være lidt hård ved dig. Hvis du ved, hvad jeg mener. Og ikke på den gode måde, som du tænker på nu. Men på den lidt mere hårde og brutale og onde måde. Ja. Johnny the rat face. Meet Mrs. Chu. Osama! I don't know what this guy told you! Fuck! I don't know what you're talking about, you crazy old bitch! Please! Wait. You should go. Go. Yes, ma'am. Don't leave me here! She's fucking crazy! Okay, okay. Du har ligesom dræbt hendes barn. Just please, don't! Oh. Ah. Jeg vil ligesom give en ret til at være lidt skør lige nu, efter du har dræbt hendes barn. God. Næste mission. Det må så være den der. Okay, den her bil er ikke lige frem god til at dreje. Det var utroligt, vi ikke kørte ind i den bil der. Den er mig.